Hej, jeg vil fortælle lidt om det sovjetiske krigsmærke i Tiergarten i Berlin. Mindesmærket blev bygget kort efter 2. verdenskrig og blev færdig i november 1945. Det ligger midt i Berlin, ikke langt fra Brandenburger Tor og Rigsdagen. Det blev lavet af Sovjetunionen for at ære de mange soldater, der døde i kampen mod Nazi-Tyskland. Ved den gang står der 2 gamle T-34 kampvogne og 2 kanoner. Det er de samme typer, som faktisk blev brugt af de sovjetiske soldater, da de kæmpede i Berlin 1945. Bagved er der en række store søjler, og midt i det hele står en stor statue af en sovjetisk soldat. Han holder et gevær, men ser fredelig ud. Det viser, at krigen er slut, og at soldaten passer på sine døde kammerater. Bag statuen ligger der en stor græsplæne, og under den er der mere end 2.000 sovjetiske soldater begravet. Der er ikke individuelle gravsten, det er en fælles gravplads. I dag er mindesmærket et vigtigt sted, hvor man kan tænke over krigen og dem, der døde i den. Det mindes om, hvor vigtigt det er at huske historien og kæmpe for fred.